Til vandindsprøjtning, og hvad ved jeg? Og så skal vi se ildsefyrten af. Der er blå flag, og det er et prøvetræk. Hastigheden, den var god nok. Jeg tror som lige, det var fordi, at Ilse ville holde lidt igen. Og det der kan præstere her, hvor han skal afsted med slæden i den nye slædegæng. Så du John Deere? Jeg sige lige umiddelbart vurderet ud. Det er fordi, det er den samme slædegæring, vi nu er tilbage til igen. Men hun skal ud og køre med alle omstændigheder, da hun ikke har været over 100 meter mærket. Agri-Fuck Interaction 2.0, og det er Manon Cools, der sætter gang i IH'en. Så er jeg bange for, at der er blevet lidt hul. I er kommet ind for langt ned, så. Vi er ved Green Gangster Deere. Rowan Sinstra. Green Gangster Deere er ved at gøre klar en John Deere, som skal ud og køre sit forsøg. Og det blå flag er i øvrigt pillet væk. Den her gang så er godt at sige fuld pull! Tror du i den? 66 er den amerikanske type. Og så kan vi godt tåle, når nu der er lidt konkurrence mellem grøn og rød, og få en rød med forbi de ternede flag. Og så tror jeg, det er lige meget, om den er sort. Jeg tror, vi fik en IH med i pull-up. Lad være med at røre ved den hjul. Lad den bare køre. Lad den bare køre. I skal ikke tro, I kan stoppe sådan en baghjul der. Hold da kæft, hvor hun bløder! Her på bane 1, så er det maximum risk, og igen Rob van der Waal, der skal ud og forsøge sig. Fuld! Dier som patentpuller skal have sit gældende træk nu. Fuld! Den går hissegodt. Lad os se, om han skal med i pull-off. Der fik vi en blå med. Fuld pull. Fordi vi skal have bane 1 sendt afsted, når den er klar. De metanoltraktorer, de har første ret. Så giver vi Benny Hammerling og Sabo starttilladelse. Ford fra Holland, eller New Holland, kald det hvad I vil. Også her i fuld
To blå og to grønne. Så er vi klar til Sinstrand New Bond Deere her på bane 1. En John Deere, der skal forsøge sig i Superstop-klassen. Og nu en fuldfuld. Okay, lad os finde ud af. Corne Rumboats fra Holland. Det var en af de lidt kedelige. Der er simpelthen en turbotryksslange, der er røget af derinde. Og vi fik en rød mere med. Jeg tror, det var et fuld havl. Vitas all or nothing. Flyvende op. Og jeg tror, det bliver et fuld til den norske You Never Know. I hvert fald helt tydeligt, at Red Fever har store problemer. Der skal ind og gøre forsøget. Og det tror jeg så ikke var nok den her gang. Det ligger meget snært op af, hvad Henrik Iversen og hovedpræsten. Jeg tror, den er der. Jeg tror godt, vi kan. Den Atruder Gert-Jan Pauli, der lige kørte en testbull fra starten af, der skal ind og forsøge sig. Og der kan vi godt sige fuld bull. Altså, hvor godt skal gå. Getty Up Go og Jan Drøge fra Sønderland skal forsøge sig. Og det var så en superstop, der kunne ryge. Den kommer så heller ikke så langt. Banen er nu forlænget til 110 meter. Alt op til 110 meter bliver målt op. Der er lagt en ekstra klodse i vægtkassen. Og vi når vel ud på en 6-97 meter. Nej, den går slet ikke optimalt for Rob i dag til nu at se om Maximum Risk. Måske en af de IH'er, der kan være med helt på top.
godt kendt på den nye tilstræk her, hele så sige der. Jeg tror nok, det er sniptet op. Skal det have? Vi skal da have. Så er vi klar til Elvin Dirksen. Den holdt ikke hele vejen. Bum! Så klapper den låg der i. Rabbit Gun Mad skal forsøge sig. Kom så, Henrik! Nej. Og det er Sappo og Benny Hammerling fra Holland, der skal forsøge sig. Sidste chance for noget blå islet. Den er ganske uhyggelig at trække afsted med den belgiske slæde. Når vel ud på en... Men den blev ikke flyttet. Det er vist en meter eller to fra, tror jeg. Det er stadig... I says all or nothing her på bane 1. Superstokken fra Holland, som måske kan flytte det ternede flag. Lad os se. Men det blev heller ikke ham. Jeg synes, det ligner mere og mere en... Norske Odd Erling Seven Klingsheim og You Never Know. Vi er klar til sidste træk i pull-offen. Jeff Ashcroft og Red Alert. Og skal vi have 9 år med, så er det delen ned minut, Jeff. Og nu! Det blev ikke i dag.